både mig og Martin, vi har danset her for os selv. Vi har ikke gået ned på en danseskole og fået undervisning for at lære det. Ungdomsskolen kunne tilbyde, at vi kunne komme her og danse gratis. Det har været helt fantastisk. Jeg elsker at danse. Jeg tænker på noget helt andet, når jeg danser. Jamen, jeg danser jo inden for hiphop-verdenen, så jeg danser hiphop. Jeg danser rigtig meget house. House er nok det, jeg bedst kan lide. Min talent, det er at blive rigtig, rigtig god til en ting. Det er at blive virkelig, virkelig dygtig til noget, man godt kan lide for det første, for ellers bliver du aldrig dygtig nok til det. Min drøm om fremtiden, det er at blive bedre hele tiden, og helt klart blive ved med at danse, fordi det er noget, jeg holder så meget af.